mindes vi i dag Kompotorvet i Ølgod, og sammenstyrken, de har et års jubilæum, kan man sige, et års fødselsdag her på torvet. Og nu vil jeg lige snakke med Charlotte om, hvordan det et år det er gået. Charlotte, et år. Har det været godt at flytte herom? Jamen, det har været helt forrygende. Altså, det her første år, hvor vi har været her, det er helt vildt, vores omsætning er steget. Helt fantastisk. Kunderne har været så flinke til at tage godt imod os, og jamen, vores café er kommet op og kører det jævnligt. Der kommer folk ind og hygger sig og sidder og drikker kaffe og køber kage, og selv strikkeklubberne kommer og udveksler strikkeopskrifter, og vi har mulighed for, at de kan komme og læse aviserne, og jamen, jeg kan kun sige, yes, det er bare så fantastisk. Hvad er det her sted kan, som de andre steder ikke kunne? Jamen, vi er jo en socialpædagogisk butik, hvor vi har meget omsorg for vores borgere. Vi skal arbejde på, at de skal have arbejdsidentitet. Alt foregår stille og roligt. Rummelige, ja. Vi er her bare. Ja? Ja. Hvor mange er i huset om dagen? Jamen, det svinger meget. Som regel er vi to ansatte, og så er der et sted mellem 5 og 8 borgere. Ja. Ja. Hvad skal der ske næste år? Jamen, vi skal jo hele tiden forny os, så vi finder på nye varer. Vi finder hele tiden på udvikling. Hvad kan vi finde på af nye ting? Altså, vores koncept er jo genbrug, så hele tiden nye idéer. Hvordan kan vi, hvis vi finder et stykke et eller andet, jamen, hvad kan vi så få ud af det? Og det er jo altid i borgernes regi, det er borgerne, der skal lave det. Ja. Så vi skal jo hele tiden være kreative og tænke, hov, hvad er det, vores borgere er gode til? Og det kan godt være en proces, hvor at det er en borger, der starter med en del af opgaven, og det er en anden borger, der slutter. Så det er jo hele tiden nytænkning, nytænkning, nytænkning. Så er det egentlig en form for kunst? Det er kunst på højt plan. Det synes jeg. Ja. Herre og fru Jensen, hvad er det, de kan få ud af det her hus? Jamen, for det første kan de jo komme ind og sidde og hygge sig med en kop kaffe og se, ja, hvem vi er. Samtidig kan de komme ind og handle nogle billige møbler. Vi har meget unge mennesker, hvis de skal flytte i studielejligheder. Jamen, så kan de få fyldt deres lejlighed for næsten ingen penge. Og det, så har man mod på at smide det ud bagefter. Ja. Så, og de ældre kommer over og køber gaver til deres børnebørn, og de kommer ind og får en kop kaffe. Så det er simpelthen jamen for alle. Tillykke med fødselsdagen. Tusind tak skal du have.